Så skete det endelig. Hvad siger I så? Nu loader den. Det er pissefedt. Endelig, så er der GTA 5. Og velkommen til selvfølgelig. Det her skal nok blive sjovt. Hallo? Ikke slå en stakkels mand i hovedet? Åh, jeg styrer! Oh my god! Fuck. Det var den fedeste gang, jeg nogensinde har prøvet det der. De første skridt i det nye GTA er altid specielt. Jeg har glædet mig så meget til det her. Don't blow yourself up. Listen up. What's he doing? Hurry. He's gonna kill us in here. M, get these assholes in the closet. We didn't do shit to you. I kiggede sjovt på mig. Åh gud, hvor er det bare fedt det her. Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt velkommen, men i hvert fald velkommen til GTA 5 med Gaming Mission. Det er Rasmus, der spiller. Use the phone to trigger the explosion charge. Okay. Detonate. Boom! Så? Okay, okay. Alright, we gonna do this? Så, hihi, okay. Slow and steady, T. Slow and steady. Slow and steady. Okay, herinde. Hash, hallo der, hash. Mulla, magulla, dula, dula. Jeg kan også lige sige nu, at... Wow, fuck man, det er mange penge, det der. Okay, jeg kan lige sige, at... Det er ikke sikkert, at jeg siger så meget, fordi at... Jeg vil gerne nyde det her, lige så meget som at spille det for jer. Men jeg skal selvfølgelig prøve at sige noget en gang imellem. Okay, nu skal jeg så skifte. Så. Whee! Ej, fuck, hvor det er fedt. It'll be quick. Problem. Take out the guard. Fantastisk. Alle har dræbt uskyldige mennesker. Hold. Take cover. I'm sending the charges. They're on a timer, so brace yourself. Ej, hvor er det fedt det her. Jeg har allerede set den her intro, desværre, fordi at der er visse personer, som ikke kan holde op med at sende mig links til at... til spoilers og sådan noget. Men det er ikke så meget, jeg har set af introen dog. Okay, så. Open the shutter door. Yep, det gjorde jeg ikke engang, men det gjorde jeg åbenbart. Okay, så det her, det er Trevor. Okay, nu skal vi i gang med at skyde folk. Sådan. Don't be as dumb as you look. Dumb fucking cops. Haha, ej. Sensitivityen, den er lidt lav, må jeg sige, så det må jeg lige gå ind og rode lidt med. Hvor kan jeg gøre det hen? Aim sensitivity, det er lige der. Lad os prøve der. Huh, bitch! Er der flere? You shouldn't have been a cop. Fuck you, buddy. We keep going. Jeg elsker også, at der er aimbot på det her, eller... Ja, jeg ved, aimbot. Huh? Skud i foden, og så kan han ikke mere. Okay, er der flere? Der er en der. Bitch! What the fuck is this? Okay, der er to mere. Jeg er simpelthen alt for spændt på det her. Okay, hvordan? Kom nu, skift. Okay, du er nu. Okay, så. Jeg skal lige blive vant til controlsene her. Nu styrer jeg så Michael. Og det er ikke Michael Jackson, nej. Bitch! Er der flere?
Åh, oh, headshot! Er du der stadigvæk? Altså, ud af cover. Okay, og tap. Sådan. Ah, men hvor er det vildt! Sensitivityen er stadig lidt for lav, så jeg sætter lige en op igen. Jeg beklager, at jeg trækker så meget af tiden, men jeg gør det så hurtigt, jeg kan. Okay, skal vi i gang? Hvad siger du så? Hallo? Jeg sigter ufattelig godt i det her. Selvom, ja, jeg ved godt, der er et bånd på, men jeg sigter ufattelig godt, altså. Se der. Get to the car. Bitch! Kom nu. Op med sig. Åh, jeg fik ham alligevel. Så. Kom til bilen. Jeg skal fucking tilbage til det fucking crew. Hallo, lad mig stå i vejen. Jeg må altså virkelig sige, at det er fedt med tre personer indtil videre. Åh, kom så. Kom til bilen. Åh, mit øreklør. Så kører vi. Ba-ba-ba-ba-ba. Så det er rednecken i gruppen. Sådan. Jo jo. What fuck, man? Wow! Så han er ikke i vores gruppe, eller hvad at der sker? Wow, hold da op. Wow. Det er flot. Wow, jeg kører! Fuck, jeg kører! Get to the chopper! Okay, move quick to beat the train. Det kan vi godt. Woo! They ain't made this car yet. Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Fuck, der er traktor! Fuck, hvor fedt! Shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man! Oh, fantastisk drejning. Yahoo! YOLO! Swag! Jesus! Nå. You guys alright? Det her må være endestationen. Come on. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No. Yes. Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Hold jer til planen, ja. Sådan. Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Ej, nu døde den flotte blondine. Han var så lækker. Well, hallo? Fucking styr jer, mand. Hvad er det for nogle psykopater, der skyder på os? Okay. Jeg har meget. Så passer vi lige på sproget, ikke? Nu er jeg ved at tage på det her. Fuck, der er fucking mange der. Sådan. Kill me, you pricks. Ja, ja, det gik da meget fint. Fucking bitch, man. Ah, gisseltagning. Jeg vil have ham deres hat, der var til højre. Fuck, hvor fed. Det er en fucking tyk hastog nu. Hvad er det for noget? Nå, okay. Det var det.
Yes! Hvad nu? Jeg troede, vi skulle flyve helikopter. Jeg troede, vi skulle flyve helikopter. Han var en mand. Han var ikke en kvinde. Han var en mand. Jeg tjekkede selv. Rockstar Games presents. A Rockstar North production. Fuck, han er bare badass, ham der med... Han ligner lidt ham, skurken fra Alene Hjemme. Michael Townley, var det ikke ham, vi styrede? Grand Theft Auto 5. Sådan, pissefedt.